Jeg har en øh, storsøster og to kusiner, og mine to kusiner har været øh, ligesom storsøskende til mig. Øh, så jeg var den mindste i den her børneflok, og jeg var en dreng. Øh, så jeg stod lidt udenfor. Øh, men når vi var over hos øh, mine kusiner, så øh, tit og ofte, så sagde de så, øh, vi gider ikke lege med dig, John. Smut, du er en øh, lille dreng, og vi leger en pigeleg. Og så smutte til de voksne, og så skulle jeg så smutte ned til de voksne. Og der er ikke noget mere kedeligt end at være sammen med voksne mennesker. Så, øh, så jeg sad dernede, og var rigtig, rigtig ked af det, og trist, og følte mig udenfor, og, og misforstået, og øh, helt forkert. Øh, og så efter et stykke tid, så ville min øh, yngste kusine så komme ned, og så sig, sagde hun så, at... Øh, vi er blevet uvenner med min storsøster og din storsøster. Jeg synes, de er åndssvage. Så nu vil jeg hellere lege med lege, Og så bliver jeg rigtig glad. Og så går vi så op på, øh, på hendes værelse. Men det, de så har gjort i mellemtiden, mens jeg har nede hos de voksne, der, de har rækket hele værelset an med snoretræk i skabene, hvor der blandt andet var en sindssygt uhyggelig klovnedukke og en masse andre dukker. Og så havde de lavet sådan et øh, kassettebånd, hvor de har optaget øh, en masse uhyggelige lyde, hvor de skriger og øh, griner som hekse og alt muligt. Så når jeg kom derop, så skubbede de mig ind i rummet og lukkede døren, og så satte gang i hele det der. Øh, så de skræmte mig for vid og sans. Og det var, øh, jeg kan ikke selv huske de første gange, hvor det skete, men det blev sådan en gentagende ting. Og øh, til sidst så vidste jeg godt, hvad der skulle ske, når jeg blev sendt ud, øh, så så begyndte jeg at glæde mig til det der, også deres opfindsomhed, og det skulle være vildere og vildere hver gang. Så jeg forbinder det der med at blive skræmt af spøgelser og monster og hekse og sådan noget med noget virkelig trygt og, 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 og kærligt og familiært.